Ja, vi sidder lige og nyder smøg her, var Andreas. Andreas kan I se lige der. Nej, han sidder lige der. Vi er i gang med en ny klassefar. Vi prøver at have en lyd. Skal vi igen sætte dig låst? Så er det ene tjekke om døren er låst, så kommer vi lige foran. Niklas, hold lås op. Hold lås op. Jeg skal lige vise dig noget. Jamen det kan du se, når du låser op. Nej, du kan lige få se det. Og du skal også aflevere lighteren. Nej, jeg vil ikke have den. Vi har en selv. For sjov skyld. Jamen så kig ud vinduet. Nu. Prøv lige åbne vinduet så. Der kan du så se en lille fra leje. Vi står så leje i 3 ved 3. Niklas! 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 Jeg prøver at prøve mig, så bare lige, man kan ikke åbne der, når du faktisk må til ham. Niklas! Prøv lige at kigge ud vinduet. Nu! Kig så. Lad nu være med at kysse så meget derinde, så kig. Nu er det herfra. Niklas, du kan se herfra, hvad jeg kan vise dig. Det er noget med en fed krosser. Og der kan du så se lidt af byen op fra Andreas' by, fra Brønderslev af. Og Niklas han tør ikke komme ud, fordi han er bange. Niklas, det er væk efter video. Niklas! Der løber hans lille søster. Det er lige meget, han tør ikke. Han er desværre bare sådan en kylling. Niklas, grib lige lighteren. Niklas, grib lighteren! Vi grib den nu! Det er bare Lars, kig ud. Prøv lige. Grib nu lige lighteren! Niklas tager ud her bare sådan en kylling. Kom nu! Eller hvad med at kysse så meget derinde? Men Niklas han tror ikke kigge, men nej,